I 1789, i løbet af den franske revolution, var den største del af befolkningen i Frankrig fattige og utilfredse. En masse mennesker, der havde prøvet at stå frem og foreslå meget ligestilling, var blevet fængslet i fængslet Bastillen. En masse mennesker havde nu fået nok og var mødt op ude foran Bastillen for at demonstrere og få deres talsmænd fri, men det gad vagterne ikke høre på. Hold kæft! Hvis I ikke snart skrider, så dræber vi fangerne. To af oprørerne prøvede at forhandle sig frem til at få sluppet fangerne fri uden kamp, men det var vagterne ikke interesserede i. De fattige havde fået nok og gad ikke at blive undertrykt mere, så de stormede Bastillen, hvilket ledte til et af højdepunkterne i den franske revolution.